Velkommen til. Jeg er din guide. Du skal bare følge mig. Om lidt bliver du forvandlet til pædagogen Karsten, der lige er mødt ind på sit arbejde i SFO'en. Jeg skal nok guide dig hele vejen. Er du klar? AudioMove, det er et kvalitativt udviklingsredskab, som kan være med til at tilføre lige nøjagtigt den her følelsesmæssige eller sådan forførende dimension til et produkt. Så det er sådan set produktudvikling med via personlig indlevelse. Godmorgen, Karsten. Der er formiddagssamling lige om lidt, og du begynder at bevæge dig hen mod Hannes kontor, hvor mødet foregår. Karsten, du er dagens kontaktperson. Jeps. Der, hvor AudioMove gør en forskel i forhold til traditionel produktudvikling, er, at her er der mulighed for at give udviklerne et totalbillede, et helhedsbillede af den situation, som brugeren er i forhold til den løsning, vi i de sidste ende skal levere til brugeren. Du går tilbage til det lille bord med den sorte mappe for at gøre klar til at tage imod børnene, når de kommer fra skole. Når du er nået hen til bordet, scanner du den sorte mappe, og historien fortsætter. Hej. Er dig, der er kontaktpersonen i dag? Ja. Så hvis du skal hjælpe mig, så skal du altså lige skynde dig over i garderoben med din taske først. Nu gælder det om at komme over i garderoben med min taske, før alle de andre børn kommer. Jamen, hvis dine kunder de nyder at bruge dit produkt, hvis det er en oplevelse for dem at bruge det, og hvis de får en følelsesmæssig lækker oplevelse af det, jamen så er du nået rigtig langt i din produktudvikling. Vi laver ikke bare den der gratis app, der bliver lagt ud i et App Store, men vi laver en integreret produktion, hvor smartphone-applikationen spiller sammen med de fysiske omgivelser og bruges i en systemudviklingssammenhæng. Vi hos God Proces har stået for at være garant for, at det her også kunne være generisk, så at andre virksomheder kan bruge det, selvom de ikke er i den samme kontekst som KMD. Og det synes vi absolut, det kan. Der er rigtig mange virksomheder, som vil kunne drage nytte af det her værktøj. Det vil nok typisk være i forbindelse med projekter, hvor der er mennesker involveret i den anden ende, hvor der er følelser og empati, som skal oversættes til noget produktudvikling, så tror jeg, at AudioMove vil være et fornuftigt add-on. Karsten, Og ja, hvad er der, Mathias? jeg vil høre dig, om du måske have lyst til at spille et spil. Kan han ikke se, at jeg lige er optaget? Krav kan forstås på mange forskellige måder, men det, at vi har oplevet en brugers hverdag, gør, at vi har et fælles blik om, hvad det er, hvad vi skal gå efter. Så det får alle kompetencer at spille, og alle kompetencer går samme vej.